I dag er det den 4. december, og jeg sidder her på Gamle Humlebæk Kro i Nordsjælland. Har du nogensinde tænkt over, hvorfor det egentlig er den præcis 24. december, vi fejrer Jesu fødselsdag, juleaften? I USA og England, der er det jo dagen efter, og i en række ortodokse lande, ja, der er det helt ind i januar. Se, forklaringen er, at i dag er alle sådan set enige om, at det er den 25. december, at Jesus bliver født. Men efter den ældre julianske kalender, ja, så ligger den 25. december simpelthen inde i det, vi kalder for januar, og derfor så venter de ortodokse, eller i hvert fald en række af de ortodokse lande med at fejre jul, til det vi betragter som første uge af januar. Når vi her i Danmark er lidt foran i forhold til den 25. december, ja, så handler det om, at vi efter en gammel hedensk og, kan man sige, oldnordisk tradition betragter solnedgang som starten på den nye dag. Det vil sige, så snart solen går ned den 24. om aftenen, ja, så begynder Jesu fødselsdag egentlig. Så på den vis, så kan man sige, at de kristne, moderne skikke med fejring af Jesu fødsel smelter sammen med de gamle hedenske traditioner. Og det er derfor, vi i Norden altså fejrer juleaften den 24., mens stort set hele den angelsaksiske verden gør det den 25.